område. Det er fint. Ankersen, der sender den der sted. Det er udefra en glimrende forsøg, og det overrasket over en afslutning for 25 meter, som han kan se hele vejen. Det virker egentlig sådan lidt, som om han bliver overrasket under sådan. Det kaster så rundt. Det virker faktisk ikke nødvendigt. Det er en god afslutning med god fart, men det er udmærket. Lige sådan med underhåndskasten op midt i banen. Han siger sådan, husk. Jeg afslutter med venstrebenet over. Den første en lang bold og få den perfekt videre. Det gjorde han her med hovedet. Det var flot. Det er nemlig godt målmandsspil. Han bestemmer sig for at ikke holde den, men han slår den langt nok væk. Får vinkel nok på, at den ikke bliver farlig i naturområdet. Brand op, der godt kan føre. Så er det i løbet af sæsonen, som finder deroppe, og der var den der på vej lidt. Der var også en historie, der gjorde det. Gennem Rasmus Falk. Det var man ikke får sat sig helt op mod Kovic. Og ude på toppen af det. Og der kommer Ronersson. Ronersson kom. Bliver rettet ind nogle gange, og så over 3. Det kom lynhurtigt over for justeret sin position. Og se, han er super. Og en gang mere Ronersson, der kaster sig ind i det. Keeperspillet der. Ja. Han er ikke helt dum. De her korte kombinationer kan bare. Så bliver bare plads derind. Klipper det første berøring. Tjekke af Hardy Mukhtar nede på baglinjen. Så kigger efter hurtigt bold ud. Bartolets. Montes får lagt den der til Asante. Asante. Kæmpe mulighed. Gaspar Danjo. Montes. Klart bedste aktion. Og det så rykker for hovedet på. Det bliver farligt. Men han går lidt. Så chipper den ind og rykker. Ronersson ud. Og den frem mod Kalmar. Kalmar! Sidste mulighed var det der. Og FCK i sidste weekend i kampen. Jeg kan se. Nej, så skal den buen på bolden skal jo selvfølgelig i luften gå ind over linjen. Sådan okay, men... Op og svæve der, islandske keeper. Ja, man kan sige, det har altid været sådan i historien omkring FC Nordsjælland, når de så har skaffet ham. Vikheim får prikket den. På bolden. Her var Honorato for den med sig. Du sagde det før, Stig, han er rigtig svær at få den fra. Han er bare både en håndfuld og en mundfuld. Jonas Boring. Vil ud bagfra. Samtidig er det Nordsjælland hold, som godt har sit. Og det er nok til afslutning. De lægger den, og Vilcek kan ikke se. Og så ligger de langt hjørne. Hardy Mukhtar. Virkelig hårdt tjek i feltet, men så langt er bolden. Johan Larsson indlæg. Ja, det er vågen. Det er skud, det er Piri! Spektakulær. Hele tiden bliver redning. Ja, det er også godt. Inden kampen snakkede vi om Kunas i spillet. Hvem kan se det? Mukhtar. Og tilbage på banen. Der går Piri sidst. Mukhtar, Axel. Og det har lige for Brøndby. Larsson. Vilcek. Strålende redning. Hovedstødet fra Vilcek. Og redningen, de er strålende. Det er kommet ud af Ronersson. Det er godt. Målmandsspil her i. Flyvende. Isle. Mukhtar. Kort aftræk. God redning. Johan Larsson. Opfølging. Larsson. Så her lige ude foran feltet. 3 situationer han har haft nu med spark fra distance. Ja. Og bedste spil er Ronersson. Men det er lige præcis afleveringen for Jakob Poulsen. Og selv Vikheim.
på tværs. Den er ude noget. Der har været i kampene. Så det også på Brøndby Stadion, hvordan de var meget skarpe i omstillingerne. Fri kommer foran. Afslutning. Med nedfast bold for afsluttet, og så en retur, som Viggen. Rúnarsson, som kun kan halvklare. Det er svært at se på de her velryk, at de måske ikke helt fik som fortjent. Så var det distancen, de har sat yderligere. Ja, på den side så holder de her afstanden til. Det ligger imod Nacho. Rúnarsson på tværs. Sikke redning. Ja, det gør han. Han kommer til Jakob Poulsen. Og så står han, og så får han ser måske lidt skidt ud af i første omgang. Der fjerner lige måske. Kommer ind for jer. Rúnarsson slår den væk. Og Santek. Det slutter her, og det er også slut i Viborg. Det vil sige, at vi mangler altså 2 score for Randers, før vi kan konstatere, at FC Nordsjælland, de er i top 6. Men de fejler som om, at det er en kendsgerning. Og vi skynder os at lukke ned, for jeg skal altså ned og snakke med nogle glade spillere. Men Øjvind Larsen, tak for at være med her, så der kan du se meget mere. For taget fint med. Absalonsen. Det kan ikke overraske nogen, at Sønderjyske spiller med stor musik. Hanstrups indkast. Ligger sig vej igennem og løfter noget bag for Absalonsen. Ligger Absalonsen. Han her prøver at se et chip over til Absalonsen. Der ligger fuldstændig. Taber Sønderjyske den her kamp, kan de være i alvorlig fare og misse bronzetoget. Der er nok ikke lægger sig på vognen mange gange flere. Byttes opgør. Joris stikker afsted. Så bolden udenom. Ingvartsen! Absalonsen. Det er altså 5. afslutning. Ingeborg kommer ind i kampen her. Pellegrin Inem til Tenes. Det med indlægget. Ligger ikke så tosset, men også Pjanic. Kommer tættere på mål. Smart spillet mod Pavlovic. Pavlovic skal komme til afslutning, og det går ind af Slagsen. Okay, i Nordsjælland mål den her kamp. Og lige fået Godt taget med. Instinktivt afslutter med venstrebenet. En fin afslutning. Og en tv-redning. Bundesliga-redning fra Carlgren. Det ser altid lidt vildt ud, når de spræller med benene på FC Nordsjælland. Nu er Jørgensbak. De havde det svært før. Her, ingen problemer. Sikkert ikke dræber Carlgren. Og så bare afsted med Patrick da Silva over højre på den. Det er meget for tæt på. Der fanger. Jeg starter med en dårlig tværaflevering. Fra Tutu her. Vipper den ind. Der var ikke rigtig løb fra Cornelius eller Santander. Nej, de ender nærmest i det samme område begge to. Kan sagtens lægge et mål mere og vente i den her fodboldkamp. Carlgren viser gode evner i feltet. Ja, jeg synes, Carlgren har gjort det fint. Han havde lige den udspilling i første halvleg. Elvan Hassan med en afslutning. Og Carlgren må... Stillinger lige nu, når de erobrer den her, opstiller de lynhurtigt. Kommer faktisk til spillere med i den fase. Men han har vel en point på både Marksø og Intiliga, der falder. Ja, det gør de, men de er også mange. Og så er der mulighed for Lyngby. Og de tilspiller sig allerede. Så rykker over med venstrebenet. Prøver at lægge den over i det lange hjørne. Carlgren er på plads. 2 omgange. Ja, det er lige tanden for... Frispark fra Rygaard, som bliver grebet ud af Carlgren. Bossen ind mod Ojo. Han skal bare snitte den. Det er en stor fyr, Kim Ojo. Så virkelig kommer her på FC Nordsjælland. Og en fin redning af Carlgren. Den er ikke nem at tage sådan en afslutning her, der lige shooter i græsset.